Hej, ja, nu har jeg så valgt at lave min første videoblog, og det er egentlig mere sådan, for at I kan se, hvem jeg er, at jeg har tænkt mig sådan at lave nogle videoblog en gang imellem. Ja, det er egentlig lige det, jeg bare sådan vil sige, og så vil jeg høre jer, om I ikke har nogle forslag til, hvad I eventuelt godt kunne tænke jer, der blev brugt lidt mere tid til, eller brugt lidt mere tid på her på bloggen. Nogle idéer til, hvad jeg kunne skrive om, eller videoblogger om, eller et eller andet. Det kan både være ting, der gør, at I lærer mig bedre at kende, eller det kan være, at det er nogle, ja, det kan være alt mellem himmel og jord. Jeg håber, I vil se positivt på, at jeg begynder at videoblogge. Jeg ved så ikke, hvor meget jeg får det gjort, men jeg i hvert fald prøver på det. Og hvis I kommer med nogle idéer, vil jeg også prøve, hvad jeg kan, for at få det udført her på bloggen. Ja, men det var det. Hej hej.